Markus, du har sejlet i 4 år, sejlet 29'er nu, ja. Og nu er du så også begyndt at windsurf. Hvorfor er du det? Det er fordi, at der var nogle af mine venner, der begyndte at windsurf, og så tænkte jeg, det skal jeg da også prøve. Jeg vil prøve også med stormtraileren, der var også windsurf, der har jeg prøvet et par gange, synes det var rigtig sjovt. Så det skal jeg da til at prøve at gøre noget i. Så købte jeg et billigt sæt, begyndte at surfe, og det blev ret billigt. Er det sjovt? Ja, det er rigtig sjovt. Det er meget sjovt. Jeg har gået stærkt. Okay. Fart på. Men du vil fortsætte med at sejle jolle? Ja. 29'er? Ja. Jeppe, du har også sejlet jolle i en del år, og nu sejler du 29'er. Nu er du så også begyndt at surfe. Hvorfor er du det? Fordi jeg synes, det er sjovt, og der er noget mere udfordring på vandet. I stedet for bare 29'er, hvor det bare, så er det også noget mere sådan enmandssport, hvor det kun er dig, brættet og sejlet, og så går det bare. Nu er vi i Hvide Sande, og der har været god vind her hele formiddagen, vi har været på vandet. Hvad synes du om det? Det er fedt, også når vi er så mange, der kan tage herover sammen, så vi kan lægge sådan 7 kort rundt og så sejle. Hvor